Oliver? Ja. Hvor er du? Jeez. Forkert knap. Det er 4. Hvad for et job skal vi være? Hallo? Hvad fanden? What? Hvordan fanden er det? Hobo ser ud. Og hvorfor er fireman en pige? Eller en kvinde? No, you go away from the car. Go away from the car. What the fuck? Hey, stop. Det er derfor jeg hader de her server. Jeg tager vandet. Hvad? Oh, stop that. Fucker. Calling the police, fuck. Eller bare Damn. Hvis min penge den er over 500, så bliver jeg kigget åbenbart. Fed server. Du er fed. Din mor er fed. Ja. Okay. Ja. Jeg får et job nu. Google. Drop 500. And if you try to pull out your gun, I will kill you. Jeg var sådan, man kan ikke gå ind til området, hvor det er, man er død i noget tid. Og jeg også, ja. Jeg får den. Ja, man. Fuck, hvad sej. Pull out your gun. Jeg køber den der. For haha. Oh my gosh. Close. What? Yeah, now. Det er den perfekte Drop bil. your weapon, please. Give me your money. What? This is a raid. I will kill you if you try to do anything I don't want. Put up. Yeah. Bedste bil nogensinde. Oliver, hvor er du? Du skal se min bil. What? Dårlig bil. Er det en jeep? Nej. Den er Is it bedre. cheap? Ja, den er meget bedre. Hvor er du hen? Og jeg kan ikke finde ud af at køre den. Where the heck are you? Jeg er ved Parker Dingduden. Oh my god, er det den fede sorte bil? Nej, jeg er om bag huset. Oliver. Det er mig, der skyder sådan en sidekick. Okay, man kan ikke se min sidekick gun. What the fuck? Eller Hvor fanden er du henne? Jeg er lige her. Jeg er her. Jeg kan ikke se, hvor her er. Jeg skyder med min sidekick gun. Sidekick gun.
Jeg er lige her. Det hedder sgu da ikke en sidekick gun. Hvad hedder det? Size... Det er Farfi. sick. Fisk gang. Hvad er forskellen? Meget. Kan du se min lækre bil? Nej, det er never. Netop. Og man Ja, rører du kan rundt af jorden, hver gang man sætter sig i den. Lukas. Har du set alle de penge, der er herinde? Lukas, herovre. Og Jesus! Lukas, herovre. Hvor er du? The car, I killed you. Jeg kan ikke komme ud af Jeg var bilen. din bil. Hvorfor kan jeg ikke tage den der? Ej, hvorfor kan jeg ikke? Au. Okay. Fedt. Bliver bare kørt ned. Jeg er ved at blive træt af det her. Kan vi spille noget andet? Ja, nu spiller vi det der. Go. Det der Ja. racer ding, dude. Okay? Jamen. Det var alt for nu.